velkommen til det, som vi har valgt at kalde julestuen. Nu er det jo sådan, at det her det er den 1. december, og vi har besluttet os for igennem hele december at lave en rigtig dejlig julekalender, som I kan følge med på og få en masse små inspirationer til, hvad I kan lave i løbet af måneden. Jeg hedder Rensdyret, sjovt nok. Og jeg hedder Nissemand. Surprise. Ja. Vi vil gerne starte med at åbne julekalender. Ja. Det er jo faktisk en rimelig vigtig del af julekalendermåneden, fordi at man kan følge med og tage ned i disse herlige chokoladekalender, som man nu kan købe for 11 kroner over Dagbladet. Og vi starter jo selvfølgelig med den første. Skal vi se, om jeg kan vinde den først? Stop. Skal vi nå? Kan I se den? Lad lige der. Der er faktisk ikke særlig mange, der kan finde at åbne den, så det vil lige vise, hvad man gør. Der er en lille flap her. Stik man hånden ned. Kan du finde ud af det? Ja. Så bygger man flappen op, og whoopty. Chokolade. Hold da. Nu er det jo sådan, at vi har budgettet holdt kun til en julekalender, så vi må slå det der gang. Det står sådan en slags papir. Og jeg kan lige fortælle, at dagens julemotiv var et fuldtog. Jeg synes, vi skal slå sådan en slags papir, man skal have. Skal du? Ja. Se. Tak. Papir. Ja. Det er jo ærgerligt. Vi har jo boet et år i Afrika, og dernede, der havde man ikke chokolade i julekalender. Der måtte vi lave dem selv ud af papir. Så vi gjorde det, at vi tog et stykke papir, og så lagde vi et andet papir henover og klippede låger i. Eller det gjorde vi selvfølgelig før vi lagde det henover. Og så tegnede vores forældre bag de her låger. Og vi havde sådan en far, og han forstod ikke rigtig princippet i at tegne bag julekalender. Nej, så vi vil nu vise alle hans fjollede billeder, som han tegnede. Men vi vil også gerne vise vores mor, fordi det er faktisk også nogle julede ting, der kommer ud af det. Jeg har dem lige hernede i. Første billede i dag er en julestok og en pose med candies. Ja, det var en af vores mors mere julede tegninger, og det var så vores første. Det var så 1. december, fint der. Og det er jo egentlig meget godt at have en mor, der ikke kan finde noget at tegne, men I skal bare se den tegning, der kommer i morgen. Det er simpelthen meget værre, vores far. Men nu skal vi til det, som afsnittet egentlig handler om. Juledigt. I skal lære i dag at skrive et dejligt juledigt. Og det er ikke så svært, det skal bare rime. Men først af alt har du brug for 2 papirer. Det er et blyant. Men jeg kan så godt afsløre her, at vi har snydt en smule hjemmefra, og vi sad derhjemme i går aftes og lavede et juledigt. Så vi vil gerne læse dem højt for jer. Og jeg synes, jeg skal starte, fordi jeg har ikke hørt det endnu, men jeg er sikker på, at mit er lidt bedre. Juledigt. Julesneen falder ned. Jeg er slet ikke ked. Julen er en dejlig tid. Julesneen, den er hvid. Jesus, han blev født i dag. Hurra, hurra, hurra. Ja, så glæder mig til at se, hvad du har fremstillet. Ja. Kære julemand, jeg ønsker mig en juleand og en slikstok. Og hvis jeg ikke får den, så går jeg helt amok og vælter vores juletræ og spiser gåsen til stakkels kræ. Det er så dit juledigt. Det er ikke slået dig, at du skriver lidt som en møgeunge. Nej. Er det ikke også sådan, at alle børn ikke møgeunge skrive? Ja, altså, vi har også brug for eksempler på, hvad man ikke skal gøre. Så jeg synes, vi skal sige tak til julemanden. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Nu håber vi ses i morgen til en omgang juledans.